stabilitet, tror jeg bare i fodbold, det er rigtig, rigtig vigtigt, at, at der er genkendelighed i, når spillerne de kommer tilbage og siger, okay, Rasmus er stadigvæk, vi ved, hvor vi har ham, og jeg ved, hvor jeg har, dem. Så det tror jeg, det skaber en rigtig god balance for Thomas og jeg, når Thomas starter op. Han kender selvfølgelig nogle spillere, men han kender ikke dem alle sammen. Det betyder jo en hel masse for, os som, for klubben der, at, få en mand ind, som har gået her i, klubben, så mange år kender rummen i klubben der. Og som, som jeg ser det, tager et step op af på hans trænerkarriere. Rasmus har været sammen med Simon her de sidste fire kampe der, hvor de var så, hvor vi fik dem til at tage over det, og der har han jo vist, at han har altså nogle kvaliteter, som vi kan gøre rigtig brug af. Og så ved jeg også, at Rasmus han har sagt ja til det her også, fordi dels vil jeg gerne noget mere, og så har han også en foran rigtig erfaren mand og, læns arbejde, som er Thomas der. Og, det bliver et godt match med de to. Og så må jeg sige, at det gode er, at jeg har været i BM i 5 år. Jeg kender klubben, klubben ud og ind. Jeg ved, hvad der bliver forlangt af, folk, der kommer og ser det. Og det er igen noget, som, de spillere, der har været i BM hele deres liv, også, ved. Og der kan man sige, der har vi også nogle relationer med, at vi, har været her rigtig længe, mange af os. Men jeg tænker, at det har den betydning, at det, de relationer, vi har fået bygget op nu, det gør det også lidt nemmere for mig måske at sige til Thomas, jamen i dag der har han det ikke så godt, eller i dag der har han det godt. Og så ved de også, at de altid kan komme til mig, ligesom de kunne, men Simon også var her. Det Simon har vi gjort rigtig meget af, det var det der med humøret. Og det vil jeg selvfølgelig fortsætte med at sørge for at bringe det gode humør ind til træning, og stadigvæk selvfølgelig presse dem. Nu her, der har vi fået bekræftet på, hvem, altså, hvem der skal have de forskellige roller. Altså, Tobi kommer ind som målmandstræner, efter han har været skadet, og vi beholder vores fyser, som, der hele tiden har været her, og, beholder staben rundt om. Spillertruppen bliver, forhåbentlig hvis der ikke kommer et eller andet, får måske noget tilføjelse. Også noget, som der er sindssygt interessant, men især det her med, at jeg skal arbejde videre med den her unge trup her. Som, Thomas har sagt før, det er jo nok den yngste i, Danmarks gennemsnitsalder på 21 år. Så der, der er masser af ting i det, som, jeg håber på, at jeg også kan være med til at præge. Og også nu, hvor jeg har været ungdomstræner, det vil sige stadigvæk kan hjælpe lidt de unge spillere som assistentens rolle og være der lidt for dem. Og presse lidt på med dem og, så på den måde kan vejlede dem i at, blive bedre fodboldspillere herovre. Sådan jeg også synes, at Simon og jeg har oplevet det sidste stykke tid med, hvor meget det var, de lige pludselig gerne ville lære, at de begyndte at suge mere og mere til sig. Så man nok kunne se på antallet til træning, og til sidst der var vi fuldtallige, og som fyserne kom ned og sagde, det var første gang, som de havde prøvet, hvor der ikke var nogen, der skulle have behandling i 14 dage, fordi de simpelthen bare var klar til at bare ville ud og træne alle mand. Så gamle er de jo, den ældre del af en, ikke ret gammel. Dem snakker jeg rigtig fint med, synes de, er dygtige, og de tager især hånd om de unge spillere i truppen, synes jeg godt, man kan mærke. Mødestabil er det altid stort set, og så lægger de virkelig en hånd i arbejde rigtig, rigtig hårdt. Noget, jeg synes, man især kunne mærke her det sidste stykke tid, på den måde, hvor de har taget meget mere ansvar ude på banen. Man ser Skærlund banker den ind på et, frispark i, sidste minut mod Varde. Det viser noget ansvar, men han vælger at tage det og vælger at sparke den ind derfra. Munk, som der desværre har været lidt syg og lidt småskadet, men hans træningsindsats har været helt fantastisk. Han har bare arbejdet fuldstændig vanvittigt. Og det synes jeg, det er det, de ældre spillere de skal herover, og det er også noget af det, som jeg synes, der er grundlæggende i den BM'en, vi har herover med, at det er, vi er et arbejderkvarter, og vi skal vise det der med, at vi vil arbejde for tingene. Noget jeg synes spillerne især tager til sig efter, Simon brugte rigtig lang tid på at forklare om historien heroverfra, hvor der er vi fra, så synes jeg tydeligt man kan se at de arbejder mere med spillerne. Og det er det ene, jeg synes der er en af vores rigtig gode faktorer på det hold, og det er hvor meget der er vi knokler. Altså vi ikke i nogen af kampene har ligget os ned. Og i starten der gik jeg egentlig over mine egne tanker og tænkte, jamen nu vil jeg bare prøve, som man sagde, nu kan du prøve at se hvordan det er en måneds tid her, hvordan det er. Og være inde omkring alt det her setup. Jeg kan bare mærke mig selv, da vi begynder at ramme slutningen, der ærger der mig en over, at vi ikke kan blive ved. Fordi jeg simpelthen synes, det er så fedt. Og der er guys på, så træning, og man kan godt sige, nu handler det om at vinde.
Og det er meget det, jeg har haft her det sidste stykke tid, den der med, at jeg vil egentlig gerne spille for at vinde, fordi det er jo det, der ligger i bunden i fodbold, ikke? Altså, at man er der for at vinde. Og så blev jeg så spurgt af René, om det var noget, jeg havde lyst til at fortsætte med. Og så var jeg jo hjemme og gøre en masse overvejelser og snakkede rigtig meget med Simon i perioden. Også brugende på det tidspunkt, der vidste man ikke, hvem der ville være cheftræner. Og som jeg også sagde til René, det afhænger også meget af det, fordi jeg vil også stadigvæk gerne have noget indflydelse, som jeg havde under Simon, men samtidig vil jeg også rigtig gerne lære, fordi jeg stadigvæk er så ung, som jeg er, så det er jo også en god læreproces for mig, det her lige netop at lære seniorfodbold på det her niveau. Og da jeg så hørte, det blev Thomas, der skal have det, hans søn har jeg jo i U12-holdet, så var jeg egentlig rigtig positiv over det, fordi han er virkelig rigtig rar, og gennem de snakke, vi har haft nu her, der har det bare blevet bekræftet. Ham og jeg er egentlig meget ens på rigtig mange punkter, også på den måde, vi ser fodbold på. Og jeg må sige, det første, han starter med at sige til mig, det er, at Rasmus, jeg vil prøve på at give dig al den viden, jeg overhovedet har, for du kan lære og blive så dygtig, som du overhovedet kan. Og der kan jeg sige, der sagde til René med det samme, jeg vil gerne skrive under det, jeg er klar på. Og blev taget super godt imod af René og Thomas, og jeg synes egentlig, det team, vi har fået bygget op nu med hele holdet, det bliver helt fantastisk at skulle prøve at starte op på nu her.